Hej boys, her er en hilsen fra Vejle. Jeg er selvfølgelig helt vildt træt af, at jeg ikke kan være med i dag. Men efter jeg fik at vide, at jeg blev kåret til årets spiller 2012, blev jeg selvfølgelig voldsomt glad. Og det er jo en kæmpe ære, og jeg er meget stolt over at have den her vanvittigt flotte pokal. Så det vil jeg selvfølgelig gøre alt for at leve op til det her, efter ventepausen også. Så skal jeg måske lige give en hurtig tak til trænerteamet Kong Fist og Morten Jensen, DSV, som har troet på mig hele vejen igennem, og har givet mig den spilletid, jeg skulle have. Så de skal selvfølgelig vide, at jeg er klar de mange år endnu. Og jeg synes faktisk, jeg føler mig ret godt på toppen. Og at formen og min spilleglæde bliver bare bedre og bedre år for år. Så trods det, at jeg alligevel må faktisk nærmest proppe mig med smertestillende tabletter efter hver kamp, bare for at kunne komme op på arbejde dagen efter. Men det er jo så den pris, man må betale, når man spiller på det her høje niveau, som vi gør. Men jeg håber, I får en super aften, og skål herfra.